Vi er ude at gå, så hvor det blæser meget lidt. Nej. Nå, så lad os komme. Ja. Godt, så lad os prøve at komme ud. Som I kan se, det er en mega god dag i dag. Der er sol overalt, og det blæser overhovedet ikke. Jeg vil ned til vandet. Windy day at the beach. Jeg siger windy day at the beach. Så du ikke gå ud og få våde fødder. Jeg vil først fange den fugl der. Han tror, vi kan det. Du kan ikke fange den. Ørsmose Strand på en blæsende dag i november. Det er den 23. november i dag, er det ikke, Zoe? Jo. Og der er næsten ikke andre mennesker ude på stranden i dag. 3 eller 4 andre biler var der her. Det var alt, hvad det var. Prøv at se, hvor fin jævn sand der er her, så det er fordi vandet det er været til heroppe. Når det er højvand, så vil bilen holde under vand. Og det er koldt herude. Ja, der er et hul. Det er døren. Jeg tror, den er blæst fuld af sand. Kan du komme op, Zoe? Du kommer op. Bjergbestigning med Zoe. Ja, jeg vil skrætte ned. Ned her. Så kom hjem nu. Skal vi hjem nu, synes du? Ja, fryser. Fryser du?